vi fra det tidlige Jens Larsen. Han kommer langt ud til højre her. Det er faktisk lige før, at en af flagstængerne bliver jordet her. Men det er stadigvæk alle flag, der er til tops. Men det så godt nok ud til, at det var lige før, han var ved at klippe den ene af flagstængerne. Men dramatik her fra starten, det må vi nok sige. Har du ren underbukser med hjemme, Helle? Ej, jeg har godt nok jeg har et par shorts med, men underbukser, det har jeg sgu ikke. Ja, det kan være. Jeg tror, jeg har tosset. Det er også virkelig. Det er egentlig på fuld.